Ja, jeg hedder William, og min målgruppe, det er nogle trætte turistførere, der har rendt rundt en hel dag. Nej, det er det ikke. Det er engelsk, typisk målgruppe, jeg har. Jeg vil tale lidt om Thorvaldsens gennembrud. Janus med det gyldne skind. Og når man ser på Janus med det gyldne skind, så kan man næsten se det levende i ham. Jeg føler, at Janus er på vej ud til os. Jeg ser, at han kommer gående med skindet over armen og ser maskulin ud og så siger, se hvad jeg har gjort. Det, jeg er blevet bedt om, det har jeg fuldført. Hele den antikke historie ligger i det, som Bertel Thorvaldsen har fået fremavlet her med Janus og hans manddomsprøve, hvor han bliver af kongen, eller hvad man kan, ja, det var ikke kommet, det var hans farbror eller et eller andet. I hvert fald han blev bedt om at skaffe det gyldne skind, den her vædder, for at han kunne blive konge i landet. Man kan så sige, hvem kongen var. Kan vi sige, det var Christian den 7. eller hvem søren var det nu? I hvert fald drog Thorvaldsen, som vi ved, han drog til Rom. Og i Rom gik han i gang med at lave skulpturer. Hans mål, det var at lave noget, der var unikt. Og det er jo vel vores allesammens mål, at blive unikke. Gør noget, som andre ikke gør. Lav det på en anden måde. Hvis I kigger ud af alle mine kollegaer, har jo talt om en masse af de andre skulpturer, hvordan de så og stillede og gjorde. Det, som Thorvaldsen har forsøgt at gøre, det er, at han skaber et levende model. Jeg føler, at Janus kommer gående. Jeg kan næsten høre ham trampe. Det er sådan min fornemmelse af ham. Han fik jo hjælp af Medea, det ikke, hun hedder. En smuk kvinde. Nu har jeg faktisk et rigtig godt billede af hende, nu er det væk. Hun viste, hvordan han skulle kunne være med til at besejre dragen. Fordi dragen, det var den, som styrede landet, og der, hvor vædderen og skindet opholdt sig. Skindet skulle give rigdom, det skulle give frugtbarhed, det skulle give liv til hele landet. Vi kan godt overføre en lille smule med Thorvaldsens idéer om demokratien, at fordi han var den år, altså det var i 1803, han lavede den her skulptur. Og for ham var det også for at vise, at for at beholde magten, eller hvad man skal sige, jamen, så skulle man også vise, og hvad det er værd. Og det mente han også, han gjorde med det. Thorvaldsens model her af Jason, det var hans svendestykke, kan man godt sige. Det var sådan, så han havde fået stipendiat fra København af kongen til at gå ud og dygtiggøre sig. Og så skulle han tilbage til København, og så skulle han lave fine skulpturer til kongen, slotte og alt muligt andet. Men ikke Jason, det kan vi godt kalde ham, men det var altså Thorvaldsen. Han havde mere lyst til at blive i Rom, og det kan jeg da godt forstå. Jeg ville hellere være i Rom og kigge på skønne kvinder og varme og så videre, end gå rundt i en kold gade i København. Så han sammen med en kammerat, vi kalder ham en kammerat, fordi det var han, den tyske kunstner, de fik kigget på, hvad var der af muligheder for at skabe noget. Og det blev så Jason. Jeg vil så gerne have, at han skal hedde Janus, men han hed Jason. Jeg ved det godt. Og Jason blev så lavet i ler. Thorvaldsen havde ikke råd til at lave en gipsmodel, så han var nødt til at lave en lermodellen, og da han, hvad var det hun hed? Hun hed Henriette Brun, var det ikke det hun hed? Henriette Brun, en kunstner, hun så den og syntes den var så fantastisk og fortalte hendes kunstnervenner om det, og Hope, en engelsk samler, blev så inspireret af det, så han bestilte en marmorskulptur af
Jason og det gyldne skæld. Det gjorde så, at Thorvaldsen var i stand til at blive i Rom. Og tænk, hvordan det havde set ud, hvis ikke han havde været så heldig, at han kunne blive i Rom. Tænk, hvis han var kommet tilbage til Andedammen i København og skulle lave underlige modeller til kongen. I stedet for så har han givet os et liv i Jason og i alle de andre smukke skulpturer, som vi ser her rundt omkring. Jeg skulle sagt en masse mere, men 5 minutter er gået, så tak for det.